så har det ikke været hos mig. Nej. Det kan gå ret hurtigt, det der med at honningen skiller, hvis det står på den forkerte temperatur. Stop. Jeg gemmer lidt i 5. Siger det gjorde vi bare. Siger men det var min far. Der var lidt for længe om at se dig. Det er rigtigt, din follow-knap er i stykker. Jeg tester den lige igen. Så. Og nu er jeg så on på... Ej, Muse! Nej, så test den lige en gang til, for at se om den virker. Det er nok også bare et dårligt forsøg på at få folk til at huske at follow, når de er med ind og kigge. Jeg går lige lykke ved dig, det gør du bare. Det vil jeg sige tak, for du lykker med. Nu er vi den der på, så skruer vi op på schussen. Og så skal vi faktisk bare stå her og vente. Indtil at det lige har lyst til at... ja. Var det honning, der var i den? Ej, det må det være. Og så bare på vinden. Der. Vinter. Så er det et skab, ikke ved siden af ovnen. Det er mere bare, at det netop ikke står i et varmt skab. Eller at man generelt har for meget varme på, eller et eller andet pjatter-ratter. Hallo? Hallo? Jeg er bare nødt til at... Jeg har bare ikke lyst til at hælde sviner så forfærdeligt meget. Ej, ikke et eller andet... Den her står i vejen. Så står der bare lidt til. Så løber jeg den der ned, og så kan jeg få fat i... Den her tror jeg er fint nok til det. Skal de køkken godkendes til formål, eller et spørgsmål om, hvor meget man laver? Det er et spørgsmål af, om hvor meget du laver, og hvor ofte du sælger. Og eftersom jeg kun laver til enkelte marked, eller staldørssalg, eller behov, eller hvad fanden man kalder det for, så er det ikke et problem for mig. Nu er Lolland, der er andre regler. Det er ikke det. Jeg skal ikke ligge på gulvet. Så kan vi se, om vi kan gøre det her uden at... støve for meget. Det gik sådan nogenlunde faktisk. Til gengæld var der væsentligt mindre i, end jeg havde regnet med, så jeg skal snart lave en ny bestilling. Snart. Jeg har en sæk mere, men... Skal vi ikke satse på det, der det lige skulle være nok til i dag? Nej, så ændrer vi en ny sæk til næste gang. Så fik jeg ikke behov for den her alligevel. Snydt! Markedet er det på om året. Sidste år var jeg på 5. I år der er jeg kun på 2.
Jeg synes simpelthen, at det blev lige spændende nok sidste år med den mængde marked, og der var ikke meget fritid tilbage til mig bagefter. Så vi holder den til lidt færre markeder i år. Og så også, altså det hele det kom, altså der var flere årsager til, at jeg har valgt at skrue ned for biavl. Og det synes jeg sådan set er helt færdigt lige at snakke om her. Fordi det var et ægte problem. Det ene det kom af, altså det ene det er på grund af, at sidst, da jeg endelig var færdig med mit sidste og 5. marked, så tænkte jeg til mig selv, det er fandme fedt, nu kan jeg endelig slappe af og nyde sommeren. Men da jeg så lige nøjagtigt havde tænkt den tanke, så fik jeg jo kigget i kalenderen og konstateret, at vi er i september måned. Eller sådan noget lort. Og der blev jeg sådan lidt, det var den sommer. Og det var eddermame stressende, det var hårdt, det var nogle af markederne, der var jo på et marked en weekend, var lige nøjagtigt hjemme og lande, og så tog på markedet igen næste weekend. Samtidig med at jeg jo også lige skal huske at passe mit almindelige arbejde ved siden af. Det blev meget. Samtidig med det, så trådte der nogle nye regler i kraft. Og det er dem, der er vigtige at snakke om her. Ikke at vi kan gøre en skid ved det, og vi har også endelig fundet svaret. Men det var emballageafgiften, mine kære venner. Jeg har alle sammen hørt om den, er jeg sikker på. Det er derfor, at jeres mælk koster, i stedet for 11, nej det koster ikke 11. I stedet for 19,95, så koster det 19,71, eller, nej det stiger jo selvfølgelig, så det koster vel 25,79 eller et eller andet fuldstændig mystisk skævt tal. Og det er på grund af emballageafgiften. Og jeg tell you. Hvis man skal være en del, eller hvis man skal betale til den her emballageafgift, så skal man være en del af det, der hedder en kollektiv ordning. Sådan en kollektiv ordning, den koster bare sådan i basepris, det var vist 3.500 kroner om året. Nå, okay, ja, fordi jeg har jo bare sindssygt mange penge. Jeg vælter jo simpelthen i penge. Nå, skider lidt. Jeg prøver at undersøge, hvad kommer det til at betyde for mig, eftersom jeg jo producerer ikke emballage, men jeg har emballage. Og jeg finder jo så ud af, at der er noget, der hedder en mikrovirksomhed inden for deres regler. Og en mikrovirksomhed, det er, hvis du casually har under 10 ansatte, eller tjener under 10 millioner kroner, eller sådan noget lort. Hvad? Mikrovirksomhed, ikke? Småpenge. Og det kan vi jo så konstatere, det hører jeg under. Så jeg skriver til Dansk Producentansvar, som er dem, der står for håndteringen af reglerne for det her emballageafgift. Og siger, hej, jeg er i tvivl om reglerne, og jeg kunne godt tænke mig en endelig godkendelse på, at det jeg ligesom læser, det er det jeg forstår om, at jeg er fritaget for emballageafgift. Ja tak, ikke? Det vil vi gerne høre. Og så siger de, nej det er du ikke. Og så siger jeg, hvorfor ikke? Og så kommer de med et eller andet eksempel om, at hvis du køber en sprayflaske og fylder et produkt i det, og så køber et låg fra et andet sted og sætter låget på, så har du produceret en emballage. Og så siger de, så siger jeg, men det forstår jeg jo ikke, fordi, jeg er jo stadig en mikrovirksomhed. Dansk virksomhed, så betaler de den vej. Ja, lige nøjagtigt. Men jeg blev jo ved, og jeg siger, hvad hvis jeg køber min emballage fra en dansk virksomhed, der også sælger til private? Det kan også det ikke erhverv, nødvendigvis. Dansk virksomhed, dansk producent, sælger til private, ikke også? Så har de vel betalt afgiften. Og så siger de, det kan de ikke svare på, men du skal i hvert fald betale. Og så men vi skal ikke betale dobbelt afgift på lorteemballage. Fordi hvis de så har betalt afgiften, skal jeg så også betale. Nu har afgiften betalt 2 gange på det samme emballage. Undskyld mig, men hvad fanden? Ikke også? Og jeg blev bare så stresset, fordi at så refererer jeg til det, som Miljøstyrelsen skriver ud om mikrovirksomheder. Og Dansk Producentansvar, det er under Miljøstyrelsen. Og siger, men det er det her, jeres chefer siger. Og de siger, fuck dig, betal afgiften for helvede! Og jeg siger, det vil jeg ikke. Jeg gider ikke fucking betale afgiften. Hvis jeg skal betale afgiften, så lukker jeg virksomheden. Kan fucking være nok. Så jeg nåede i vitterligt til det punkt, hvor sådan, det kan jeg simpelthen ikke overskue det her. Det er umuligt at være en lille bitte erhvervsdrivende i Danmark. Fordi banken vil have dine penge, Dinero vil have dine penge, skat vil have dine penge, moms vil have dine penge, dansk emballageafgift vil have dine penge. Alle dem, der ligesom producerer min emballage, de vil fandme også have mine penge. Hvornår må jeg få mine penge?
Altså, undskyld mig. Og jeg blev bare mere og mere sådan lidt, altså, hvornår kan jeg få lov til, altså, sidste år, der omsatte jeg for 70.000 kroner. Der havde været 70.000 kroner ind på min konto, og 70.000 kroner ud af min konto. Jeg sluttede sidste år af med et underskud på 136 kroner, hvilket er det bedste resultat, jeg nogensinde har haft. Det skal jo selvfølgelig også siges, at jeg har købt nogle bistader sidste år, fordi nogle af mine bistader de var døde. Hvis jeg ikke havde skulle købe dem, så havde jeg jo faktisk kommet ud med et forholdsvis højt overskud. 20-30.000 kroner. Det havde jeg nok ikke, fordi så havde jeg brugt de penge på noget andet, for at jeg kunne betale skat. Men jeg valgte at skrive til Danmarks Biavlerforening. Fordi jeg tænkte, jeg kan ikke være den eneste biavler i hele Danmark, der har det her problem. Og hvis jeg er den eneste biavler i hele Danmark, der har det her problem, så betyder det, at alle andre biavlere i Danmark er nogle fucking svindlere, der ikke går op i at betale det, de skal. Men efter et stykke tid, så blev jeg ringet op af Danmarks Biavlerforening, der er sådan lidt: hej, vi er faktisk også utilfredse. Vi er enige med det, du skriver. Så vi vil gerne tage fat i dansk producentansvar på dine vegne. Så det skal vi bare lige bede om tilladelse til. Og sådan, yes! Jeg er stadig med dig, ikke også? Og skal penge i statskassen, så det har noget at smide afsted til alt muligt. Lige nok, det er en fin indkøbsside, du har. Mange tak. Det er Barpoint, der har lavet den. Jeg ved ikke, om Barpoint er chatten lige nu. Men de kontaktede så dansk producentansvar. De sagde jo til mig, at under alle de der politikerforhandlinger, der har været om det der emballageafgift, så har eksemplet på en mikrovirksomhed næsten altid været netop biavleren, at biavleren skal jo ikke betale, fordi han har jo ikke så meget og tjener ikke så meget, og det kan jo ikke betale sig for dem. Så de blev faktisk lidt sure over at høre, at de prøver at bonge mig til at betale. Så efter et par måneder, så fik jeg en mail tilbage fra Dansk Producentansvar, der sagde: hej, vi er læst lidt op på det, at vi er kommet frem til, at vi altså har desværre fejlinformeret dig. Nå, har I det? What? Har I virkelig det? Så nu har jeg lidt mere blod på tanden igen til at fortsætte. Men det der jo så er sjovt, det er, at den her afgift her, den skal stadig betales. Og det skal jo så være den forhandler, jeg køber glassen af, der skal betale det. Men vi skal jo kunne bevise, at den her afgift har været betalt. Men der findes ikke et officielt stykke dokument, der fortæller, at afgiften er betalt. Nej, jeg skal faktisk gå op i bihuset, hvor jeg køber mine glas med et stykke lokumspapir, hvor vi skriver på, at bihuset har sørget for betalingen af den her emballage her, af afgiften på emballagen. Og når Skat eller Dansk Producentansvar så kontakter mig og siger: hej PK, vi kan se, at du ikke har betalt afgift på emballagen, men du producerer jo ligesom emballage, så skal jeg kunne fremvise det her stykke lokumspapir, hvor der står på, at bihuset har betalt afgift. Altså, vi skal opnå en enighed nede i butikken om, hvem der betaler afgiften, om det er dem eller om det er mig. Nu ved jeg så, at bihuset betaler afgiften, fordi vi har både været i radioen og alt muligt angående netop de stigende priser på det. Så det er jo fedt nok. Biavlerforeningen følger alle regler, de er bange for, at de andre stikker dem. Jeg lytter ikke længere. Hvad så, Jespen, har vi det godt? Jeg lytter ikke længere til de der kollektive ordninger, fordi det er private virksomheder, der vil sælge et produkt til os. Det er korrekt, for jeg skrev jo til de der, den der emballageafgift, eller emballageindberetning.dk, som jo virkelig bare sådan lidt: wow, nu skal du betale, fuck dig, og har reklamer. Jeg sender jo kun et par pakker om året. Og sådan, hvis du kun sender et par pakker om året, så er du sgu nok en mikrovirksomhed. Så det er fucking fejlinformerende reklamer, de har. Jo, og de startede med at sige: du skal betale. Og så sagde jeg: men jeg er en mikrovirksomhed, som der står efter de her. Og så stoppede de bare straight up med at svare, fordi de kunne tydeligvis, altså, de har jo erkendt, de kan ikke sælge mig et produkt. Så var de ikke engang interesseret i at svare mig længere. Undskyld mig, men hvad fanden er det for en lortevirksomhed? Hvor er den energi, der kommer af med? Det er fordi, jeg har